Kender du navnet på dette maleri, og hvem der har malet det? Maleriet hedder Dimanche de til Grandiate eller UN Dimanche Aprosmidia Elile de la Grandiate og er den franske maler Georges Seurats mest berømte værk. Værket hænger i Art Institute of Chicago og blev afsluttet i 1886. Maleriet er pointilistisk, det er ikke malet med malestrøg men består af en enorm mængde små malingsprikker, påført med en pensel. Denne teknik blev meget brugt i neoimpressionismen, som Seurat er en fremtrædende repræsentant for. Seurat brugte ublandede farver ved siden af hinanden, sandsynligvis ud fra tanken om, at alle prikker af maling af primær farver ville give en mere livlig effekt end at blande farver.